Ja, vi er... Den er færdig, vi skal Ja, videoen stoppede, fordi at det der ur ringede, så nu lægger vi bare videoen ud. Nu har vi bare lagt videoen ud i 2 omgange. Kom nu, jeg skal have det. Så tag det ud med. Du kan ikke tage noget med her. Hernede. Tror du? Ja. Tror du, jeg er King Kong, eller hvad? Ja. Vi glemte lige at tage folk med. Vi glemte lige at tage folket med. Og Kansas. Jeg tror så godt, de kan se. Ja. Vi er lidt bange for at putte kameraet helt ind i. Vent lige, når jeg kan stille på. Kan du bare stille den på kogepladen? Så skal jeg op med. Wow. Du skal lige... Sluk. Har jeg slukket for varmen? Fedt. Nu skal den lige stå og køle af, så vi ved ikke lige, hvad vi skal lave nu. Den er ikke engang så varm. Nej, men det skal køle af. Ja. Så... de her, de er rigtig gode. Jeg vil bare lige svine. Ja. I'm sorry. Jeg sætter lige derovre. Ja, de her, de smager rigtig godt. Og det skal sådan her. De ser, ja. Ja, det Jeg kan har man bare givet noget af dem, men altså. det ser sådan, det er også på pakken. Og de kan købes i Fakta, og ja, der er ikke så meget at sige om dem. De ser sådan her ud. Den er rimelig lang. Ja, jeg har bare bidt noget af. Nå. Kan I se? Hvad laver du? Og vi skulle også vise den vores dans. Nej. Jeg synes, det er pinligt. Den viser vi måske i en anden video. Hvis vi skulle vise vores dans. Må også skrive noget i kommentaren, hvis det er, at vi skal lave... Har du sagt det? Ja, jo. I må godt skrive noget i kommentaren, hvis det var, at... skal jeg lave make-up samling, eller... Det sagde jeg jo Ting ikke. og sager. Det sagde jeg jo i den anden video, men altså. Det kan godt være, at de har glemt det, hvis de nu ser det dagen efter, ikke? Ja. Hvis vi nu skal lave, så bare skriv ned i kommentaren, hvad for nogle videoer vi skal lave. Du må også godt give en like, ikke også? Abonner. Og subscribe. Det kan jeg ikke. Subscribe. Er det ikke det hedder? Ja. Vi har snart... Ej, der er stadig lidt tid til. Det kan faktisk godt være, at vi laver nu. Det kan faktisk godt være, at vi laver nogle videoer op på vores skole. Ja. Fordi... Hvad med sidste skoledag? Så kan vi holde kameraet op, imens de kaster slik ned for det. Ja, nu har vi lige så afsløret det. Nå. Jeg håber, vi folk glemmer. I glemmer det. Okay, det var det. Men i sommerferien, der kommer vi i hvert fald til at lave rigtig mange videoer. Nej, måske, fordi... Jeg skal jo til... Ja, men der er en hel uge, hvor at hende her, hun ikke kommer med, fordi i sommerferien. Fordi du skulle til... Hvor var det nu, du skulle hen? Marokko. Ja. Altså, hvis jeg skulle med, så skulle vi selvfølgelig optage det. Men jeg kan måske optage noget derovre. Ja, fordi du skal jo ikke have min telefon med. Nej, men så kan jeg sende det til dig, og så... Ja, så lægger jeg det ud. Det kan godt være, at jeg filmer noget derovre. Men måske... Det kunne måske... Jeg kan godt lide den her. Ja, lad være med at æde den. Jeg går på knæ. Det var bare det der. Vi
Vi skal huske at tjekke kagen. Er den kold? Nej. Nej, den er stadigvæk varm. Skal vi ikke lige sætte den på pause? Sæt hvad på pause? Det kan vi faktisk godt. Så. Vi ses om for jer 2 sekunder, men der går sådan lidt tid. Ja. Så er vi tilbage, og kagen er kølet af, så vi kan hælde glasuren på. Prøv lige at vise glasuren. Den ser sådan der ud. Den ser helt vildt sort ud på kameraet. Nå. Ja, men den er ikke sort. Den er mørk. Vi skulle lige have en af de der til at smøre ud med. Var det ikke det, vi kaldte? Ja. Her. Hold ud. Jeg gør. Nej, det gør jeg. Jeg har mesterstillingen i blod. Skal jeg gøre det? Det går galt. Ej, prøv lige at give mig en. Jeg skal lige. Smør det ud her. Ja, det skal bare smøres ud. Det er sådan meget nemt. Ja. Det skal også gøre ordentligt. Jeg tror måske, vi har lavet lidt for meget. Det er meget. Bare lad den flat ud. Og desuden... Ja, nu går vi lige væk fra hende. Desuden vil jeg bare lige sige... Jeg vil bare lige sige, at de der kage... De her kage... Du har sagt det. Nej, ikke det. Jeg vil bare lige sige, at de her kageplaner, de kan købes i... Det har jeg også sagt. Nej, har... Nej, det var en ny. Okay. Det var i den video, der ikke virkede. De kan købes i Bilka. Nemlig. Ja. Nemlig. Der er ikke så meget at sige om den. Slik. Skal jeg smage? Ja. Skal jeg smage? Okay, jeg må da smage. Har jeg ikke fået skæg? Jeg har fået en lille kærskæg. Ej, Anna. Kom, vi tager lige 2 skeer, så underholder vi folk med vildt. Det er virkelig ondt. Det er faktisk mærkeligt, det her. Hvad? Jeg har nok på skeen her. Hvor bliver ondt? Jeg tror bare, I får mega meget lyst til kage. Nej. Tror du ikke? Det var ikke det, jeg sagde nej til. Hvad sagde du så nej til? Jeg skulle have hul. Hul på hvad? Ja. Jeg kan ikke se noget. Nå, det er henne på hegnet. Jeg lå heller ikke sådan. Nå. Det er bare fordi, at jeg går helt sådan helt vildt hurtigt ind på det indenfor. Jeg har lige mærke til rundt omkring mig. Randers, det er hun lige. Undskyld, jeg siger et par mærkelige lyde. Se. Jeg ved ikke, om I kan se, der er et hul derhen. Men der er et hul derhen. Det var bare det, Ravner, hun snakker om. Du kan godt pille den ned igen. Nej, fordi vi skal have frisk luft. Men det her vindue, det kan godt åbnes. Det er lige meget, vi skal Ja. have frisk luft. Kom nu. Vi skal tænke. Kom nu. Og det der tv virker ikke. Og vi går faktisk på den skole, der hedder... Friskolen i Hinderup. Som det faktisk er i Nording. Det er lidt mærkeligt. Var det ikke, nej, var det ikke for... Er det ikke fordi i starten... Før, var det ikke fordi den blev lavet før Nording blev lavet? Og så den friskolen i Hinderup. Ja, men Nording, det er efter skolen. Fordi når skolen gør... Nej, men når op i Nording, når man... Nej, men når op i Nording. Så den burde faktisk hedde friskolen i Nording, men det lyder lidt dumt, så... Friskolen i Hinderup. Det lyder Men Nording er i Hinderup. på en måde. Men det er fordi, vi ligger sådan lige... Nording, det er en by i Hinderup. Nej.
Hvordan kan Hinnerup være et land? Du tog ligesom om, at Hinnerup var et land. Hinnerup er en by. Der kan ikke være flere byer i en by. Undskyld, jeg prøver. For satan. Undskyld. Jeg købte lidt cola. Cola. Det der, har du drukket af den her? Godt. Tror du, jeg vil dele spyt eller hvad? Nope. Prøv lige vent. Så har du lige folk. Jeg tager folket. Shit, de tunge. Hvad skal du, Børge? Vi har lige... Ja, I kan bare stå og snakke med en flotte dame. Vil du med i videoen? Nej, hun vil ikke med. Jeg skal lige stive lidt, tror jeg. Okay. Okay, giv mig lige kameraet. Jo, giv mig det. Ej, Ragnar, giv mig det. Det er som, at jeg er fucking høj. Ja, hun er mega høj. Jeg ved ikke lige, hvor høj hun er. Har du et kamera? Jeg er god højere end dig. Vi ses lidt senere, men for jer om 2 sekunder, fordi vi venter lige på, at glasuren er stærknet.